Hver måned har sin karakter, sit hang og sine pligter. Maj er ej mindre eller mere end årets unge digter. Maj under kærlighedsmagi, og kærlighed er poesi. Fra oven kommer kraften ned, Guds sol til spiren gløder. Livets friskhed, duft og kærlighed, hvert blik, hvert hjerte møder. Du synger på din blomstersti om kærlighed og poesi. Du synger os om Helene, om Romeo og Werther, om Herman og hans Dorote, og vinder alle hjerter. Den hele blomstrende natur er kærlighedens troubadour. Med samme grønt stod bøgens hang og vælvede sig for oven, da Freja mødte første gang sin odur her i skoven. De plantede ved den stille bæk den sydligt friske rosenhæk. Således løb den klare å, og lindet lå på blæen, da sine kongeskibet så fra stranden under en, så duftede skov og blomst og blad, da hun og havbart skiltes ad. Se, lige et spejl står sø og strand om landets blomsterbede. Hvad bølgen så i fremmed land, det drømmer den dernede. Hvor på den vej så dyb og bred, Agnete dog fandt kærlighed. Hør, bølgen nynner dig sin drøm, mod Grønlands kyst jeg vugget. Kajakken glid på stridens strøm, hvor mange en sælhund dukkede. Der lærte jeg på nøgne bred, hvor hjerter slog, bor kærlighed. Jeg over verdenshavet gik, blikstille vilde søen, hvor trummen lød som stolt musik for dem på Palmeøen. Den vilde højt i dansen sprang. Det var om kærlighed, han sang. Så drømmer bølgen rundt om vang, mens vågens nye scene indbyder til en vandringsgang bag skovens grønne grene. Højt lærken slår på mark og eng, den bygger der sin brude seng. I dammen hvide blomster stå, imellem brede blade. Se, fiskene med halen slå, og sig i solen bade. Stum svømmer fisken rundt på jord, til kærlighed tit mangler ord. På himlen står en sommersky, den halve eng den skygger, men dobbelt lys for mark og by. Hvad er det der man bygger? Der står en stang med bånd og flag. Det er i dag jo Valborgdag. Hver ungersvend med sundhedskind sig på sin gangers vinger. I dag han rider sommer ind. Hør, hvor musikken klinger. En gammel, simpel melodi. Smukt blander sangen sig deri. Hvor skov og mark sig fryder smukt. Hør dette, som vi bede. O Valborg, skænk os græs og frugt. Vær for os Gud med glæde. Tilbærer vi dig mig i by. Hør dette, som vi bede, og love dig med salmer ny. Vær for os Gud med glæde. Lad humlen vokse høj og stor. Hør dette, som vi bede. Velsign du kornet, at det gror. Vær for os Gud
med glæde. Tag Danmark i din varetægt. Hør dette, som vi bede. Beskærm vor konge og hans slægt. Vær for os Gud med glæde. Du kender bedst vort sande gavn. Hør dette, som vi bede. Vi bede det i Jesu navn. Vær for os Gud med glæde. Dem svarer højt, de piger små. Velkommen mig du være. Så lysteligt skal dansen gå. Men hvem skal kransen bære? Se, rødmende, hun blandt dem står. Sæt kransen om det løste hår. Spil kun din simple melodi, du gamle hist ved muren. Alt hæver sig til poesi i hjertet og naturen. Du skønne mig, af dig jeg ved, at poesi er kærlighed.